Are we ready? We are too tired ready. Ej, han kommer skæv fra start. Han kommer... Den får ikke engang nok. Nu er vi må se den meget, meget kæd. No comments igen. Og vild. Så er det Peter igen. Anden runde. Anden runde, der er Nico Køling. Åh, den er god, den er god. 2, 3, 3 point, 3 point. Det kan blive god. Ja, 2 point. Du får point hver gang, Jesper. Og mig, som var vinderen af den oprindelige Nico Køling, han har bare ikke fået point endnu. Den eneste, der ikke har fået point. Jamen, hvad laver du? Du går bare ind i billedet. Det er streaker. Det er også synd. Ej, fuck, ingen gang. Ole, men der er bare ikke no mercy. Skal jeg lave den der? Fuck. Den er bare kejlen. Og det er han er nye hovedet. Der er pres nu. Du mener på DG. Kan du føle presset? Kan føle presset. Den går nier, ikke? Den går nier. Det er en 4. Ej. Ej. Han har både at stå i Jesper. Hvad har du det? Jeg kan ikke komme på det. Hvis jeg nu tænker på, at de skal have først ind i ringen, og så skal jeg have den tredje og afgørende runde. Hvad siger kuglen? Ikke en skid.
Jeg synes, det er flot resultat af det. Det gider jeg ikke snakke, Nicolaj. Og det er en halv time. Hvad siger vinderen?